Jamen så er vi jo ved at være tilbage igen her med kampen FC Lejre mod FC Øresund. Vi er desværre blevet smidt af igen. Nu har vi prøvet at koble os på med noget mobiltelefoni-dækning, og det ser ud til at køre pt. Indtil videre, men som sagt, der er spillet 6,5 minut af kampen FC Lejre mod FC Øresund. Pt. Stadigvæk 0-0. Og ikke det helt store at sige om kampen. FC Øresund har haft et enkelt hjørnspark i mellemtiden, og ser ud til at skal have et nyt nu her. Og det er som sagt Carinthius, der trækker ud for at sparke for FC Øresund. Men ellers har der ikke været det helt store at fortælle om kampen. Ellers ganske udmærket hjørnspark! Pareret. Kolon. Helt tilbage til keeper. Øresund spiller den fint rundt i sædvanlig stil. Hagi bliver presset. Spiller den over til Kolon. Kolon retur til Blink. Carinthius mangler spillemuligheder. Vælger at gå selv. Kommer fint forbi i første omgang. Det er god ryg, han laver, Carinthius. Og han kommer hen næsten forbi. Så er der kontra til Lejre. Han kommer ud forbi Herup. Det plejer det altså ikke at ske så tit. Indkast Lejre. Godt indlæg. Ui, den bliver heldigvis clearet af Ibo. Jeg beklager lidt, hvis der er lidt vind og pusten i mikrofonen, men det stormer som sagt en lille smule herude på Lejre Hallens stadion. Vi skal altså kunne se mere fra det der, Arki. Godt arbejde i Ibo. Rigtig fint. Til Matteo. Arki videre til Clausen. Clausen hele vejen over til Carinthius, men han kan desværre ikke nå den. Jeg beklager, vores chef, tv-producent, brokker sig lidt over linjevogteren. Han er simpelthen for bredskulderet. Inkas Lejre. Kom så Blink, så skal vi være fremadrettet. Ja, det er fint spil, det der ellers. Det bliver lige spids nok for Matteo. Kom igen, Thun. Ganske udmærket.
Skal vi lige have Clausen på plads her? Tag nu bare nogle meter af Blink. Ja, det var så lige den anden vej, men okay. Så er der noget arbejde på. Kom nu, tror du på det? Evig arbejde sammen. Karentius jagter. Oha. Så er det Matteo, og Matteo kommer fri. Ah, det er da synd det der. Den havde faktisk fortjent en bedre afslutning, men det er ganske udmærket, Matteo. Det er ganske okay. Du søger det, og du får det. Så har vi også et brud. Øresund spiller stille og roligt op igen. Deres sædvanlige spillestil bygger op fra de bagerste rækker. Ej, ja, også nogle gange, hvor det tager lang tid at bygge op, kan man sige. Forsvaret holder sig i hvert fald i form. Og så ender det alligevel med et skud ud i blå fra keeper. Kolder med bolden. Kommer forrest, og så har vi Matteo igen. Den bliver desværre prikket tilbage til målmand. Clausen og Karentius, der ikke taler sammen. Skaber en kontra til Lejre. Det er fint, Daniel. Godt spil det der. Matteo igen. Lige en lille fejlaflevering af Kolon. Spillet lige over 15 minutter af kampen her. FC Lejre mod FC Øresund. Og stillingen er som sagt stadig 0-0. Ikke de helt store chancer til nogen af holdene. Og heller ikke nogen af holdene, der har som sådan siddet på kampen. Så har vi Arki på banen her. Indlæg til... Tun får ikke lige helt kontrol over den. Men Øresund bibeholder presset. Herup spiller baglæns til Ibo. Ibo spiller helt baglængs. Blink med bolden. Kip tværløbning til Herup igen. Herup når den ikke i første omgang, men får den i anden. Og nyt indlæg, som giver hjørnespark til FC Øresund.
Øresunds tredje hjørnespark i den her kamp. Lejre har stadigvæk sit første til gode. Det er Herup, der prøver. Trist. Den ikke får bedre skæben. Anders med en afslutning. Anders, som spiller i bagerste række for Øresund, får trukket af, men en smule over mål, må man sige. Harki kom øverst, men om ikke andet, så ryger bolden ned i Øresunds bagerste række igen. Karantius. Det er fint, Karantius. Det er godt spillet. Så har vi Arki på banen her. Kom, Arki. Og Arki videre til Karantius. Den bliver desværre for lang. Jeg tror faktisk også, at Karantius kommer til at lave en lille frispark, men ikke fløjtet. En lille smule andet tempo, kan man sige, end det, der er i aftens kamp. Real Madrid mod Juventus. Hvad sker der her? Pludselig opstod chance. Arki på banen. Arki bringer Øresund foran 1-0. Og der er spillet 18,5 minut af kampen. Pludselig opstod chance. Der er lidt at få Arki på måltavlen. Der er lige et spilstop her, fordi vi skal lige have flyttet noget bord. Der er vores TV-producent ikke er helt begejstret for linjevogteren. Nå, men som sagt, i det 18,5 spillede minut, bringer Øresund sig foran med 1-0 på en pludselig opstået chance. Målscorer er Arki, som er hjemvendt fra Irak. Og dejligt at få ham på tavlen. Godt at se. Det kan nok bringe noget mere tænding. Så det er super. Ah, der blev fløjtet for et frispark. Jeg tror faktisk, det er kampens første. Oh, der blev Herup stødt for anden gang. Det ligner ikke Hero at blive fanget på det forkerte ben. Virker lidt som om, man har svært med at stå fast. Målspark Øresund. Godt nok, vi virker en lille smule svage på den anden bolden her. Ui, og der kom så FC Lejres første alvorlige forsøg. En lille smagsprøve på, hvad vi har at vente. Det er godt at høre, at hoveddommeren kan joke lidt med linjedommeren her midt under kampen. Nu når vi sætter live.
Men han ser sgu også godt ud med det nye hår, ham linjedommeren. Det er der ingen tvivl om. Nå, tilbage til kampen. Arke nede. Presse. Europa. Så har vi Karajus. Kom. Karajus, der skal være fart på. Karajus videre til Kålund. Kibling prøver at spille ind over. Kommer ikke hele vejen. Jeg kan se, der er en FC Lejre-spiller, der stadigvæk ligger og ikke har det særlig godt. Men dommeren har så valgt at overrule vores egen keeper, eller vores egen, vores egen træner Mohammed er nede og kigger til Lejres spiller. Lejres coach er ikke helt tilfreds med dommeren. Brokker sig lidt over, at han er inde på banen. Det var han så ikke, vel at mærke, men det kunne måske godt se sådan ud. Der er jo ikke noget teknisk felt herude på Lejre stadion, kan man sige. Øresund igen med det stille og rolige opspil. Spillet lidt over halvdelen af første halvleg. 23,5 minut, som sagt. Stillingen er 0-1 i Øresunds favør. Ellers en rimelig tam kamp, kan man sige, på mange måder. Ikke ufortjent, at Øresund er foran, men der har ikke været vist nogen specielle voldsomme takter fra nogen af holdene. Dog har Øresund nok haft lidt flere muligheder, så skulle der være et førhold, så synes jeg, det er ganske fornuftigt, at det er Øresund, der lægger sig i front på nuværende tidspunkt. Men der skal vises meget mere end det her. Fejlaflevering fra Kålund. Kålund erobrer igen. Karajus, skal vi have en tvær? En tværaflevering der til Herup. Spørgsmålet om han kan nå den. Kunne han ikke. To prøver. Får ikke så meget ud af det. Herop bryder. Godt spillet Arki. Så er Karajus, og så er Karajus, nej, slået rovl. Kålund gået. Og offside på Matteo. Indskiftning. Og det er FC Lejre, der indskifter, der spiller nummer 14. Jeg må desværre beklage, at jeg ikke lige har navnet på ham, da jeg har afleveret min mobiltelefon. Således, at vi har noget dækning. Nu rykker vi så lige baglæns igen. Vi skal lige have noget mere plads her så. Ja, ja, ja. Årsagen er, at vi godt vil være en lille smule tættere på den flotte linjedommer med det nye hår. Nå, tilbage til kampen. Frispark. Åh, det er også fløjtet. Det var på tide. Tre mennesker ud foran her. Tilbage til kampen. Det bliver bedre i anden halvleg. Så foregår det hele her. Jamen, jeg kunne ikke komme på taget. Det prøvede jeg lige at kigge på.
så den ikke lige kommer over hele vejen over til Aki. Hæver bare arbejder hårdt igen. Og Blink. Igen svært med at holde fast. Så er Aki sendt afsted. Og Aki er hurtig. Får et indkast ud af det. Der har vi så linjedommeren med det flotte hår. Mangler selvfølgelig nogle bolddrenge herude i FC Lejre, så derfor kommer der nogle spilstop i ny og næ. Herup tilbage til Garantius. Og Garantius prøver at finde Clausen, men det lykkes heller ikke. Vi erobrer med det samme igen, Kim Blink. Og det er et flot spil af Thun. Der skal arbejdes hårdere, Kim Blink. Lejre i kontra. Fint skift. Og så er det klaret, og så er det Herup i den anden vej. Nej, der var ikke i første omgang, men Aki bryder. Det er godt at arbejde igen af Aki. Han virker sgu tæt i dag. Undskyld, det må man ikke sige her i live TV. Han virker meget tæt, hedder det. Meget tæt. Desværre brudt. Og Øresund igen spiller baglængs. Bagerste kæde. Og så tager vi det stille og roligt og prøver at bygge op igen. Godt, Matteo. En lille misforståelse mellem Matteo og Carantius. Nej, slået over Clausen. Så har vi Hero på fløjen, kom. Lidt upræcist til Thun. Thun har været haft lidt svært på sin position i dag, kan jeg se. Oha, så har vi altså spillet tynden. Heldigvis skudt en del over. Men en afslutning om ikke andet. Kom så, Matteo. Desværre. Det er godt igen, Aki. Godt arbejde, Aki. Aki med bolden. Videre ud til Herup. Lidt upræcist, vel at mærke, men Herup får den med sig. Indlæg. Carantius får ikke ordentligt fat i den. Clausen, han taber. Det er altså ikke i orden, Clausen. Kære Clausen, du er captain. Kan du se at komme tilbage? Ganske udmærket arbejder Anas. Der kommer vi til at mærke et indlæg. Clearet i første omgang af Ibo. Efterfølgende er Blink. Kolon, han får fat i den. Det er godt arbejde, Kolon.
finder Carinthius. Carinthius med svær aflevering til Haki. Og Haki tager meter. Og nogle små irakiske finter. Har det i orden. Kom igen, Øresund. Skal vi lige holde tungen i munden. Kolon hætter væk. Ah, det er pænt det der, Kolon. Det er rigtig, rigtig fornuftigt spillet. Matteo. Matteo videre til Carinthius. Carinthius smider den væk. Lejras keeper clear, men misforståelse mellem Blinker og Matteo. Oh, er der offside? Der er udlignet 1-1. Ved ikke helt, hvad der sker med linjedommeren her med det flotte hår. Der var klokkeklart offside. Nå, langsom gentagelse viser umiddelbart ikke, at der skulle være offside, så det er ganske okay. Jeg beklager dommer med det flotte hår. Det skal ikke gentage sig. Men stillingen er som sagt 1-1. Spillet 33 minutter af første halvleg. Og det er bestemt ikke godt nok at Øresund det her. Passivitet i egne rækker. Godt arbejde igen af Argi. Han bliver ved med at fighte. Ud til Herup. Blink trækker med op. Argi. Med indlæg. Herup. Frispark. Ja, FC Lejres keeper, eller slårold, coach, er ikke helt enig med dommeren, hvilket er ganske underholdende, når man tænker på, at han står 30 meter væk, og dommeren står 4 meter væk. Så er... Der er en lille diskussion mellem linjedommer og Lejres manager, coach, whatever. Frispark Øresund. For hårdt sparket. Det er et ganske udmærket spil, men kan Matteo nå den? Den er inde. Det går Matteo. Godt spillet. Kolon. Der var godt trykkes, Kolon. Ja, du kan jo godt. Det er okay. Afslutningen er sådan.
Så er der FC Lejre, der trækker på. Hagi med bolden. Kim Link ved om. Og Øresund har styr på det igen. Med mulig kontra. Upræcis aflevering. Skal vi holde i munden her? Lejer med mulighed. Clearet Anders i første omgang. Nej, det gør vi ikke. Jo, det gør vi i tredje omgang. Så er det Matteo. Ah, der er frispark, dommer. Men det bliver ikke dømt. Lejer bryder. Og der bliver clearet af Express. Indkast. Lejer. Får vi lige den her lyd til at starte med. Så må vi få ham på igen, når han kommer. Så kommer der en halv lyd i gang imellem. Vi har jo fortalt ham, at han må ikke gå væk. Nej, nej, ikke det der. Det er simpelthen transmitteren, der ikke kan. Fordi han tager den der lommemodel, han skal bare have håndholdt. Han står her nede i lommerne. Lige på midten, hvem præ? Kom der, Strøm! Og læg ned! Vi starter om det, mand! Alen! Alen! Det tror han jo. Jeg har fortalt til ham, at han kan ikke gå væk med den der sådan lommemodel. Ja, de skudt der, var. Ja, ja. Han skudt i hen. Så kommer den bare. Samle nu, drenge! Samle nu! Come on, George, take it.
Stillæg. Sikkert indgreb af Daniel. Sætter bolden hurtigt i gang ud til Herop. Så er stadionuret røget på de 45 plus. Forsinket frispark af dommeren. Dommeren er lidt... Det var dog et voldsomt temperament, den her dommer har. Utrolig ringe opførsel af dommerne, efter min mening. Det er ikke en professionel holdning at have, og støttet op af FC Lejres tilskuer. Fantastisk, hvor herre bevares. Men vi kan alle sammen have en dårlig dag. Jeg kommer desværre hele vejen over. Clearet i første omgang, og også i anden omgang. Og der er pause. Et minut overtid. Vi vender straks tilbage her i anden halvleg. Og PT siger vi. Vi vender som sagt retur.